Hej, jeg hedder Jakob, og nu skal jeg vise dig et bevægelsesflow, som du kan bruge som en del af din opvarmning inden træning eller som regulært træningspas. Hvis du bruger det som en opvarmning, så afsæt 5 minutter, hvor du simpelthen bare får kørt hele kroppen igennem på den her måde. Hvis du bruger det som træning, afsæt 20 minutter, nå så mange ture som muligt. Når du laver det, så skal du gå efter at gøre det kontrolleret i et glidende bevægelse, så der er ikke nødvendigvis en stor pause imellem hver fase, men du bare kører det som en glidende overgang. Godt, den ser ud som følger. Så på den her måde her, der skifter du hele tiden mellem at få kørt noget bøj, noget stræk, noget rotation, noget drejning af hovedet, og nogle, hvor du rejser dig op og sætter dig ned. Alt det her, der går ind og forbereder din krop ekstremt effektivt til opvarmning. Det vil være skadeforebyggende, plus at det giver dig en rigtig god kropsfornemmelse, som du kan bruge i alle mulige andre former for bevægelser.